Han var 94 år gammel, da han døde her i maj måned. Så det med, at Sundhedsstyrelsen siger, at 24 genstande maks om ugen, den holder i hvert fald ikke. Jeg vil sige det sådan. Han har levet livet og levet godt. Så nu er vi her for at uddele prisen, og jeg siger ikke, og nu kommer ham, som det hele handler om, fordi desværre, det vil være lidt for makaber. Trods alt, selvom vi er meget makaber. Men under omstændigheder, så vil jeg gerne byde velkommen til repræsentanterne for Mondavi. I Danmark er det Anne Margrethe Køster, og fra England og USA, B. Miller. Hi, welcome everyone. I'm just going to be really quick because I'm only speaking in English tonight, and then Anna will tell the full story in Danish for everyone. But I just wanted to welcome everyone here tonight and thank you very much for your time, and thank you very much for the organisers and Gordon and everyone for coming along and participating in this great event. Robert Mondavi Winery was established in Napa Valley, California in 1966, and its vision was to I came here to Napa Valley in 1960. I was one of the first employees, and I've seen the winery grow, and I have seen Robert's enthusiasm that I'm sure had a lot to do with the golden age of the Napa Valley. He was adventurous, he had the spirit of wanting to try anything, nothing held him back. This adventurous spirit enticed Robert Mondavi to expand his love of winemaking into a love of the arts. He believed that a life with wine, food, and art was a richer, fuller life. In addition to music, Robert and Margaret have always shared a love for art. Soon after the winery's opening in 1966, Margaret began hosting exhibitions for artists from the valley and around the world. The art shows in the vineyard room came sort of naturally because of my love for the arts. Bob had always liked art in many forms, had not much time to dedicate to it. So I grew up with a sense of beauty around me. And then I went to art school. So when I came into his life, I think it was natural. I dragged him to museums, I dragged him to the opera and symphonies, and he liked it all. In a very, let me say, beginning, humble stage, we started the art shows in the vineyard book. It leaves a memory when you put yourself on to try to reproduce what you see. Art enriches life, you know, but you can do many other things and still have a wonderful life because you perceive everything with the eye of an artist. For a winemaker like Bob, food comes natural. And so we took on a program. It was a wonderful idea. And the cooking classes were such a feast for everything. We had music, we had the greatest decor. The vineyard room was magic. It was that kind of an event where you would say, where in the world would you like to be tonight if you had a choice? You wanted to be right here. The Mondavi's love of wine, food, and art reached a new pinnacle in 2001 when they personally helped to found Copia in the city of Napa. It was about 12 years ago, Bob started to dream about what is now Copia, the American Center for Wine, Food, and the Arts. Today, Copia is considered the wine country gathering place for people, enthusiasts, and artists to explore and celebrate wine, food, gardens, and the arts. Copia epitomizes the message that art takes many forms: wine, music, visual and performing media, and food. Whatever form it takes, there is consensus that art enriches the soul. We try to live life in a happy state if we can, and certainly wine, food, and the arts will make, especially good wine, good food, good art, will make life more interesting, happier. When you're happier, you also contribute to other people's happiness.
he always said, I've never sold a bottle of wine in my life. I always sold the philosophy, the joy that you can make a feast out of a meal, that you bring the family together. That's what wine, food, and the arts are about. Happy times. Enrich your life. Experience wine, food, and the arts at the Robert Mondavi Winery. Vi er et meget dejligt sted herude ved Jens Galschiøt, siger du rigtigt? Ja. Fuldstændig rigtigt. Og heroppe på den her scene har der været mange forskellige ting. Der har været Rasmus Lybert har været her, og atomfysikeren Holger Bæk Nielsen har stået her. Og ja, der har været madarrangementer her, det kender I måske nok. Møde? Nu siger jeg dommerne, men der er desværre et frafald. Thomas Pasfald fra Montro Kro, han kunne desværre ikke komme her i dag. Han havde noget mad, vi skulle lave her. Men under alle omstændigheder, så har vi selve galleriejerne, som jo vandt prisen sidste år, som er blevet velkommen til Jens Galschiøt. Ja, tak for det. Jeg er selvfølgelig ked af, at Thomas ikke kunne komme her i dag. Vi er dommerkomiteen, det vil sige, at vi blev sat til at udpege de 5 kandidater, der skulle bruges til prisen. Og jeg må indrømme, at jeg til det med Sønderjylland, det passer ligesom ikke rigtig sammen med Fyn. Jeg ved ikke, hvor mange sønderjyder der er, men for mig, så jeg har udvalgt fynboerne. Og Thomas, han er åbenbart lidt mere verdensomspændende end mig, så han har så udvalgt dem nede sydpå. Så jeg skal motivere, hvorfor jeg har peget på fynboerne. Første motivere, det er Lasse Hellner og Mathilde Bondo, som også er kendt som Lasse og Mathilde. Og Mathilde, der er med de sprøde, fynske stemme. Jeg kommer altid sådan til at tænke på et eller andet fynsk fnug, der vælter hen over et eller andet kornmark eller sådan noget. Og jeg er ikke rigtig fynbo, men jeg har alligevel fået et romantisk forhold til Fyn, efter hun boede herovre. Jeg kan huske, at jeg engang, vi stod ved siden af hinanden til et eller andet kulturarrangement. Og det går altid kulturdiskussion med Odense Kommune, eller var det amtet, eller sådan et eller andet, hvor vi sådan skulle diskutere det der med, det er altid et stort problem med penge til kunstnere. Ikke? Og der var selvfølgelig en hel masse bureaukrater, de fandt ud af, at de skulle have alle pengene selv, og alle os kunstnere bestod af den anden side, så det kunne være, at I skulle prøve at give os nogle af dem, i stedet for bare at ansætte jer selv. Men det er som det plejede at gøre med at ansætte sig selv. Men det, der var interessant ved Jesper lige præcis den sammenhæng, det var, han sagde, ja, det kan sgu godt være, at vi skal gøre så populært, så det slet ikke kan komme ud af sten her, som Jens Peter Kolbæk gør. Men Thomas skal hilse at sige, Jens Peter Kolbæk er et gastronomisk geni, som alle burde se op til. Kolbæk har siden 60'erne været med til at påvirke og udvikle niveauet af dansk gastronomi. Han har vundet adskillige priser, skrevet bøger og har fornemme steder som Kong Hans, Falslede Kro, Schackenborg Slotskro, og så har han ikke desto mindre også arbejdet for Hendes Majestæt Dronningen i rigtig mange år. Ikke desto mindre har han også sin egen restaurant Christis på CV'et, og så ses han især i dag som dommer i rigtig, rigtig mange kokkekonkurrencer. Så Jens Peter Kolbæk er Thomas' gastronomiske islet, og han kunne desværre ikke være her i dag, for han skulle åbenbart også lave mad. Den sidste nominerede. Yes. Thank you. Det er Jørgen Mads Clausen, eller egentlig mere Danfoss Universe. Som Thomas siger, en totaloplevelse med alle sanser i brug. Danfoss Universe på det nordlige Als er Danmarks første oplevelsespark, spækket med levende naturfænomener, spændende teknik og sjove aktiviteter. Devisen er, at den gode forklaring formår at bygge bro fra hverdagens genstande og erfaringer til en forståelse af de systemer. Det kender jeg selvfølgelig også godt. Jeg er jo ligesom vokset op sammen med dem. Ikke på samme gård, men det føles som om, at de altid har været en del af mig, og, eller i min opvækst, og har mødt dem på færger, og hvad ved jeg. Og nu møder jeg jo Mathilde på Facebook. Vi er blevet Facebook-venner, Mathilde og jeg. Det er helt fantastisk. Jeg kender I Facebook? I ved godt, der er noget, der hedder Facebook. Godt. Så ved jeg også godt, at Facebook er en tidsluger, så det er utroligt tid til at sidde her i dag, at du ikke lige sidder og opdaterer din profil på Facebook. Jeg glemte til at se, hvor du skulle i aften. Men så er der jo Kjeld Moseholm, som er billedhugger, og da jeg var barn, der troede jeg, at billedhugger, det var sådan nogen, der sad i fængsel, fordi de havde hugget billeder. Og faktisk er det jo sådan i dag, at alle dem, der hugger billeder, eller hugger kunst i dag, de slipper godt fra det, har I det? I ved, hvad jeg tænker på?
Jeg skal løbe denne her over. Og er I klar til at se? Ja. And the Robert Mondavi Winery Kulturpris 2008 for Syddanmark goes to... Nå, jeg fik den ikke åbnet. Vi tager den en anden dag. Nu kan vi ikke bruge kuverten mere. Satans. Jesper Buhl! Men Jesper Buhl kunne jo ikke være, for han har givet sig selv en rolle i en anden forestilling, så han kan ikke være her. Men til gengæld har vi en substitut her. Thomas, jeg fik ikke efternavnet. Magnus. Magnus hedder du. Du hedder ikke Thomas? Nå, men du hedder Thomas. Fra nu af hedder du Thomas. Magnus her. Tak skal du have. Ja, Jesper han skulle lave lidt mad i Nordjylland, så han kunne desværre ikke komme i dag. Jeg hedder Magnus Vigilius, og jeg er tenor, så jeg er en af dem, som man ikke kan tage roller fra, heldigvis. Og jeg læser lige en lille takketale, som Jesper har skrevet her. Kære priskomité, kære vælgere. Først og fremmest tusind tak, fordi I valgte mig. Det havde jeg ikke i min vildeste fantasi forestillet mig. Dernæst undskyld, fordi jeg ikke kan være til stede. Jeg mens dette bliver læst op på vej til Nordjylland for at synge en koncert. Jeg havde ikke forestillet mig, at prisen skulle gå til mig i et så fornemt selskab. Jeg er en stor fan af Jens Peter Koldbæks opskrifter. Som årene går, ligner jeg mere og mere en af Kjeld Moserholms figurer. Jeg bliver som et barn i Danfoss univers, og Lasse og Mathilde har som mennesker og kunstnere min største beundring. At blive indstillet er en ære i sig selv, som jeg er dybt ydmyg overfor. I skrivende stund tror jeg ved, hvordan man har det, når man har fået en Oscar. Maskerade, Jeronimus sang, den kan jeg ikke, for det er en bassang. Til gengæld så ved jeg også, når Jesper han er ude at underholde, så kan han gerne grine med operasangere, sjovt nok. Og jeg ved, hvilken sang han altid synger, når han gør grin med tenorerne. Og så tænkte jeg, det kunne jeg jo passende synge for jer i dag. Og han siger altid, at tenorer, når de synger en høj tone, så gør de sådan her. Så det vil jeg også gøre. Jeg sætter lige den her ned, fordi det bliver lidt for besvært. Che bella cosa, una giornata e sole, un'aria serena dopo la tempesta, per l'aria fresca barreggiana festa. Che bella cosa una giornata e sole, manato e sole, più bella in oh sole mio, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Følsom. Okay, først og fremmest er det fantastisk. Jeg fik bare lige gåsehud over i kroppen på 3 sekunder. Den her er jo så lige til dig først omgang. Det er en del af, ja, den er lidt småtung. Det er bronze. Og så er der også en bog, som jeg har signeret til så ja, det håber jeg. Jamen, det er godt. Værsgo. Og så vil jeg lige sige ganske lidt om strukturen. Den er inspireret af, jeg kan give den for dig, af vinen selvfølgelig, og kvinderne, og det er min kunst med jorden og med den feminine energi. Men Anne og firmaet havde bedt mig om at lade mig kigge lidt på de skønne vine og alle de fantastiske fotos. Desværre ikke været over endnu selv, men
Det ser jo forrygende ud, det man kan se på nettet. Så jeg lavede den her skulptur til det. Så værsgo og tillykke, kan du sige. Ja, det siger jeg til. Ja, så. Over til Magnus 3 gange 4 gange. Jamen, det var sådan set bare det. Altså, jeg ville også have sunget den sang, men det ville være også, hvis jeg gjorde det nu. Så, nu skal I bare blive og drikke noget rødvin og tage nogle chips og noget kaffe og hvad I nu har lyst til. Og hygge jer at få snakket lidt med hinanden. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kom til Robert Mondavi prisuddelingen her i dag. Tak for det.